124 store der. 124 store. Det står der langsomt.
Ja.
siste.
sikkert komme. Der står på kontor. Nå, men jeg er ikke kommet til det. Det er fint. 43. Det er mindre, det var sådan. Altså, det er der bestemt. Det er fint. 43. Stemmer for folk, men det er jo dig, der bestemmer. Hvis du er sikker på,